Det var super foredrag, det var væsentligt for, hvad jeg gerne ville. Altså, jeg kan godt lide det der med, hvor hun tager udgangspunkt i PowerPoint. Jeg synes, det var helt fascinerende. Han var frisk, utrolig frisk. Jeg synes, han gjorde det rigtig godt. Rigtig flot. Ja, så spændende som det er. Det var så fascinerende, at han var så ung. Og de er faktisk rigtig dygtige til at formidle tingene. Sådan er også sjov. Eleverne har været meget interesserede. Jeg er overrasket over, hvor meget de ved. Så jeg blev faktisk overrasket over hvor deres abstraktionsniveau allerede i første G. Vi har haft nogle undervisningsgange. Nej, særligt forfra. Det Rullende Universitet er et nyt koncept, vi har startet op på Aarhus Universitet, hvor vi fylder en bus med PhD-studerende og kandidatstuderende fra de naturvidenskabelige fag og fra de humanistiske fag. Og så rejser vi rundt til gymnasier i hele landet og overtager undervisningen en hel dag, så vores studerende står for at undervise alle gymnasiets elever. Og på den måde får de forhåbentlig mere indsigt i, hvordan det er at være universitetsstuderende, og de får også et indblik i universitetsverdenen og hvilken type undervisning vi får, og hvilken type forskning, der foregår på universiteterne. Ikke fordi, som sagt, at jeg forventer, at I har et eller andet svar, men jeg vil bare godt lige vide, hvad I, sådan, I kunne forestille, at det kunne være at komme med nogle forslag og sådan noget. Men vi tager det lige, som sagt, om lidt. Vores studerende har glædet sig rigtig, rigtig meget til at komme ud. De er helt vildt spændte, men de har også været på et kursus, inden de er kommet ud, så de har lært noget om, hvilken niveau undervisningen er på gymnasiet, og de har fået hjælp til at sammensætte deres undervisningsforløb, så at de har fået lavet nogle spændende undervisningsforløb, som også sørger for at aktivere gymnasiets elever, så de selv kommer til at få hands-on og få prøvet tingene af. Så det er ikke bare en foredragsdag, når vi kommer ud. De synes, at eleverne er rigtig, rigtig interesserede, selvom det måske er et fag, som eleverne måske ikke har på et så højt niveau, eller som klassen måske ikke har studieretning i. Og eleverne forsøger virkelig, virkelig at følge med, og de er rigtig søde, og det har været en rigtig god oplevelse at være ude. Det ligner sådan lidt en hindbærsmoothie, det her, men det er en nasty surprise. Ifølge den store UNESCO, som har skrevet vidnesbyrd, han var bedre sådan, når man ville læse det lige op for jer. Han har skrevet med til at fortsætte det her arbejde, han har slet lignende rundt og været med til at klæde folk af. Det er første gang, jeg fortæller om det, jeg så i gaskammer. Det er så tungt og trist, at jeg har svært ved at tale om. Det handlede lidt om forskellige vidnesbyrd, altså omkring de folk, som måske har været under 2. verdenskrig og har oplevet nogle ting omkring det, og som ligesom skal videreføre de her historier, sådan at omkring, hvor troværdige de for eksempel kan være. Og så handlede det også lidt om, at de her mennesker efterhånden jo, fordi der er gået så lang tid, dør, og så har vi jo ikke historierne mere, hvis de ikke får dem skrevet ned og sådan. De folk, der er midt i 30'erne, der er gerne med at gøre en karriere, der gerne vil være dygtige, der gerne vil træffe nogle smarte beslutninger, der gerne vil være logiske, stringente, der gerne vil have en karriere, de kan være svære at skille for forskere, de kan være svære at skille for bankfolk, altså fordi de laver præcis det samme. Forskellen er bare, at de laver ikke tilstik, de laver lige. Og det, der er jeres chance, det er altid også at holde øje med, hvad I laver. Det gør en forskel, om man laver tændstikker, eller man laver lige. Og det er op til jer at håndhæve den forskel. Jeg har været i Auschwitz-Birkenau, og altså, det er jo en oplevelse, man virkelig som man ikke glemmer, og så synes jeg bare, at det er væsentligt, man holder fast i historien, man ikke glemmer det, der er sket. Det er jo sagt, at den, der ikke husker historien, skal genopleve den, og det synes jeg, det er meget vigtigt at holde fast i, altså at man kan ikke bare fornægte, det er sket, for vi risikerer at løbe ind i det igen. Han drager faktisk paralleller mellem Guantanamo-basen og de tidlige koncentrationslejre i Tyskland. Og det er jo interessant, altså. I en dimension, der havde vi bare cirkler, der faktisk var intervaller. Så hvor mange intervaller kan man få til at røre? Fejlrettende koder er noget, man bruger til stort set enhver form for kommunikation. Så når vi har brug for at tale sammen på den ene eller anden måde, om det kunne være ansigt til ansigt, eller om mobiltelefonen, eller hvad det kunne være, så det, vi siger, det skal sendes via en eller anden form for kanal gennem luften eller ledninger, eller hvad det kan være. Men de her måder at sende det på risikerer at introducere fejl i det, vi forsøger at sende. Vi kan se på vores dagligdags sprog har også den her fejlrettende egenskab. Det, at ordene er forskellige,
eller ordene er længere, end de behøvede at være. Og det er de, en af grundene kunne være, at de så lyder tilpas forskellige. Så selvom vi hører enkelte fejl i de ord, vi siger, så kan vi godt forstå, hvad der blev sagt alligevel. Så har den her fejlrettende egenskab, at der er mere information, der behøver at være. Og grunden til dig er det, at vi så, selvom der opstår fejl, så kan vi forstå det alligevel. Målet for undervisningen var at forsøge at få gymnasieelever til at forstå, at matematik er meget andet end det, de bliver præsenteret for i gymnasiet. Så at det ikke bare er integraler og ting, som er meget lidt med virkeligheden at gøre. Det er et af de hovedkritikpunkterne, jeg husker fra min gymnasietid, som alle dem, der ikke elskede matematik, de havde. Det var, at det var ikke, altså hvad skal jeg bruge det til, var standardkommentaren. Hvor meget af pladsen vil så være udnyttet? Altså hvor stor en spildplads vil der være? Så forestil jer. Han snakkede meget om det med, at man ligesom for at kunne rette de her koder, så havde man sådan noget med nogle kuglepakninger. Og så havde han nogle kugler med inde, som sådan skulle stå og lege med og sådan pakke, og så se, hvilken pakning giver den bedste løsning og sådan noget. Og på den måde så fik man noget helt konkret i fingrene, man ligesom kunne forholde sig til. Og det synes jeg virkede rigtig godt. Ja. Jeg synes det var helt fascinerende. Altså han var rigtig god til at undervise og forklare, og jeg synes det var så fascinerende, at han var så ung. Og allerede i gang med sidste år med sin PhD, studie og gift og 2 børn. Det synes jeg var helt vildt. Jeg underviser i den modernistiske og den postmodernistiske superhelt, med særligt fokus på en film, der blev udgivet her i foråret, der hedder Watchmen, og så også lidt på Superman, der ligesom er alle kappeklædte hævneres fader. Det handler lidt om, at der er sket et skred i vores opfattelse af superhelte fra Superman først kommer frem i 1933, og så til nogle af de helte i Watchmen kommer frem en gang i 80'erne. Og det begge dele plejer jeg sådan at hægte op på, at der er sket den her ændring i den kulturelle strømning i forhold til modernisme, der går over og bliver til postmodernisme. Så det er selvfølgelig en længere og lidt teknisk udredning, men det er sådan nogle ting, hvor at de værdier, man før havde, de var sådan ret faste. Der var, altså det, som var godt, det var vi enige om, hvad det var, og så var der noget, der var ondt. Og det vigtige var sådan set, det modige lå i at ture bekæmpe det onde, men nu pludselig så bliver det så svært for de her helte at finde ud af, hvad der er godt og ondt. Og det gør selvfølgelig også, at der bliver mere fokus på deres rolle som selvtægtsmænd og eventuelt fanatikere. Så prøver vi at se, hvad der sker. Okay. Der skete et eller andet der i hvert fald. Det var den varme. Den knap så varme. Og hvad er så forventningen om det næste, kan vi så spørge. Nu er vi bevæget os lidt fra det der med eksperimentet over til, aha, der er sket noget, der var spændende. En sammenhæng, måske en anden teori på et tidspunkt. Hvad siger du? Vi havde kemi, og vi havde en kort præsentation om universitetet i Aarhus. Og så havde vi nogle forsøg, små forsøg. Og hvis man gør det, så vil det typisk komme til at se ud i den her retning. Man kan for eksempel skrive katalysatoren hen over reaktionspilen, og det ser sådan her ud. Og det er så her, jeg skal bruge endnu en frivillig, det er dig. 33% brændt over ilte. Det er altså bare lige noget, det er derfor, du har handsker på blandt andet. Det er fordi, at det her det er ikke noget, man bruger til at rense sår med, det er noget, man bruger til at fjerne sår med. Så viste han en masse forskellige forsøg, ham underviseren, og det var rigtig, rigtig godt. Det var ligesom bare blevet lavet forsøgene, så vi stod, altså vi kunne alle sammen se, og det var ligesom sådan en Jacks flotte showforsøg, altså. Og ligesom give et godt indblik, hvad alle de der spændende ting, de kan lave. Det er jo nok ikke sådan, at de laver altid de forsøg sådan hele tiden og bare har det sjovt, men stadig, at han viser nogle af de ting, de kan komme til at lave. Nogle af de ting, de skal finde ud af. Og altså det der, det var nogle forsøg, der bare er meget basale selvfølgelig. Men at man kan være med til at finde ud af noget, der er lidt på samme plan, eller noget, der måske endnu mere avanceret, og altså sådan noget. Og han kan finde ud af det. Og så han forklarede det for os, så vi faktisk forstod det. Hvis jeg stiller jer mig nemlig lige herovre. Så du kalder bare det derovre i en rask bevægelse. Hæld. Mere. Tak. Vi prøver så vidt muligt at komme ud og vise noget engagement, og vise, hvorfor vi synes, at det er fantastisk at forske, og i det hele taget læse på et universitet. Vi har dels været igennem alle sammen et formidlingskursus, hvor vi har
fået råd og vejledning i, hvordan man opbygger en gymnasielektion, og der har været gymnasielærer ind over for at fortælle os noget om, hvordan det er at stå i en gymnasieklasse. Det, selvom det er kun er 5-10 år siden, vi var der selv sidst, så glemmer man hurtigt, at det er meget anderledes end universitetet. At man skal være klar på, at der er larm i klassen, og man kan ikke bare stå og holde et oplæg, som man gør over for sine kollegaer. Man er nødt til at tænke noget aktivitet ind i det, og man er nødt til at måske tænke et lille forsøg ind, hvis det kan være. Som forberedelse der har vi haft 4 fredag eftermiddage, hvor vi blandt andet har haft nogle gymnasielærer ude og instruere os i, hvordan der var ledes, og hvor vi så også har lavet vores præsentationer og gennemgået det med nogle af dem, hvordan vi kunne gøre tingene anderledes. Og så har man selvfølgelig også siddet derhjemme med det og lige øvet det, inden vi kom ud. Så jeg vil tro, der har nok været en 20 timer involveret i at forberede. 40 minutter. Og så har man et kvarters pause. Og så går det måske på igen. Men det er lidt forskelligt, om man har 1 eller 2 lektioner i træk. Men man kan ikke holde så meget mere end de 45 minutter. Fordi når man sidder helt stille og bare lytter, altså, så falder man i søvn, hvis det er længere tid end 45 minutter. Ideen er, at jeg fortæller jer lidt om noget af det potte lige nu. Nanoscience. Og hvordan vi kan bruge det. Nanoteknologi. Jeg har været til et foredrag om nanoteknologi i dag. Det var en professor fra Aarhus Universitet, som forklarede os om, hvad nanoteknologi var. Det er ikke noget, jeg har hørt om før han kom og fortalte os om det i dag. Jeg har godt hørt ordet nano, men jeg vidste ikke, hvad det var indenfor. Det var jo så småt, at vi ikke kunne se det ligesom med atomer og så videre, så det var svært at forstå for mig, fordi at hvis det er noget, vi ikke kan se, hvordan kan vi så sidde og beregne på det og få det til at bruge det til noget. Men når vi kommer ned på nanoskalaen, så begynder de der forskellige discipliner at smelte sammen. Og det er sådan, at lige nu, der er nogle af de mest spændende. Jamen Mogensen, han har måske tænkt, at han skulle lave noget, som folk kunne være glade til. Ja. Det er fedt til ham, med han ville sådan ligesom... Nå, okay. Det er sådan mere budskab. Ja. Ja. Og han sender måske også et signal om, hvad for det publikum, han så gerne vil tænke. Han vil gerne have nogen, der... De synes, at eleverne er rigtig, rigtig... Ja, velbekomme. Jeg håber ikke, at... Ja. Nå ja, hvis du... Det var så lidt.